Lad os komme i højhed, mine damer, mine herrer. Rigtig hjertelig velkommen til Egeskov. Rigtig hjertelig velkommen til Danmarks Kartoffelråd for 13. gang her på Egeskov. Og det har jeg personligt glædet mig rigtig meget til. For det første fordi, at Danmarks Kartoffelråd er ualmindeligt dejligt råd at være i. En samling sjove mennesker, mærkelige mennesker ligesom mig selv. Det er en samling mennesker, hvor smilet står øverst på dagsordenen. Og det gode humør, og det skal nok lykkes alt sammen med fælles hjælp, kommer vi tilbage til senere. Så det er ligesom en rigtig god dag, og ligesom husker, at Egeskov her husker, at vi er vant til kulturelle formål, vi er vant til mange mennesker, og huset her trives, når huset er fyldt af mennesker som i dag. Så det er vi rigtig glade for. Så jeg vil som sagt byde rigtig hjertelig velkommen, og Anker, du får lov at overtage stadig gang herfra. Tak for det. Velkommen til jer også, og tak fordi vi måtte være her i riddersalen endnu en gang. En god gammel tradition, vi sætter stor pris på. Men det er jo Egeskov et elsket sted at komme i sæsonen, mest om sommeren selvfølgelig. Men vi får lov til sådan at tage hul på programmet her oven på julearrangementet og hele i riddersalen. Det er vi glade for og lidt stolte af, det kan man sige. Det er sådan med Danmarks Kartoffelråd, det er jo sådan et særligt råd. Ja, mærkelige mennesker. Ja, vi er sammenbragt folkefærd, det er helt rigtigt. Men vi er lige at gøre det, vi med at gøre, og det hele handler om kartoflen og kartoflens udbredelse. Og det vil I høre, det vil I høre om i dag. Velkommen til en forhåbentlig, hyggelig, dejlig eftermiddag i fælles interesse. Velkommen til et godt arrangement, synes vi selv, det plejer at være. Det tror vi også, det bliver i dag. Vi har et lille program, så afvikles lidt og smertefrit, håber vi. Men også lidt underholdning indimellem. Der har vi ingen mindre, vi har gæstet os før. En stor fornøjelse. Det er en fremsyn, som indtager flyet på et dansk tidspunkt. Hans mand Jesper Bull, som operasier i Odense. Det kommer og øser sin ryst over os. Det elsker han. Vi har sat tid på ham. 20 minutters tid, men vi underholder os. Jeg tror, det kan være et godt supplement til eftermiddagens øvrige aktiviteter, inden vi runder af lidt derefter i ældersalen. Jeg kan lige så godt rykke til korsvæseren, fordi jeg har glædet mig til at møde jer her og give jer en rigtig god nyhed. Det er sådan, at vi jo har varslet, at det skulle være det sidste årsmøde. Det handler om som alt andet, kan vi få det til at hænge sammen, og kan vi få et krav til, at der skal bruges for at få aktiviteterne til at køre. Og det kræver lidt de sidste par år her, og det var vi nødt til at sige, det bliver nok det sidste. Men vi har haft rådsmøde i formiddags. Branchen er lidt anderledes, og vi lyttede spændt på, hvad de havde at sige til os. De synes, det her det er værd at passe på. Det er vi mange, der er rigtig glade for. Så ved god hjælp fra den samlede branche, kan jeg sige til jer, at de har besluttet at hjælpe os med, at vi sammen i rådet fremover og på toprådet til at køre videre. Følge vores formål, og vi ved, at der er en regel, der står op, hvis I nu andre kartoffel skal få med på hver eneste dag. Og det kan både være i forret og i hovedret, og det ser der, vi søger sind så mange gange på Kold Polis, så er de store kokker har trådt op derude og kæmpe om Danmarksmesterskabet i omhjemmelsen kok. Vi har også holdt gode aktiviteter, og derfor skal vi lige have lidt view tilbage til det år, der er gået. Hvordan gik det nu? Vi har haft DM i dyrkning af kartofler. Det er man bedst til at komme i de nye kartofler først, så hendes vej til Grønning kan få de første frilandske kartofler dyrt på præcis af kartoflerrådet. Valdemarsdag, den store gæsteopfæst på alle vores plejehjem, ikke mindre end 94 af de 98 kommuner er med og sørger for, at de ældre på plejehjem får kartofler og snaps. Snaps hører til, så den skal hænge sammen. Det er en af deres fire, der ikke er med. Det er fire, der er overfra. Stenbroen over i det store stad under København. Vi talte lidt om sådan en spøg, om vi måske skulle sende en delegation af stedene ved en tynde kartofler til dem derovre, der ikke kan dyrke dem selv, så kan de lære det fra de gange til tidens derovre. Vi håber, at de kommer på turene, og også at komme med det sidste til den tid. Vi har lidt beretning på kartoffelprisen. Det er kokkonkurrencen, som vi talte om før, 2010. Og så har vi
vores meget velbesøgte kartoffelmuseum. Det vil I høre alt om lidt senere nu, eller lige om lidt, og vi vil starte med frilandskartoffen. BM, Carsten Abing, fortæl os lidt om, hvordan gik det i 2010. Deres kommende højhed, kære rådsmedlemmer og kære gæster. Inka-indianerne vidste det. I årtusinder dyrkede Inka-indianerne på terrasser i Andesbjergene deres guddommelige kartofler og kaldte kartoflen for solens søn. Skibskokken Carlos opdagede det. De søfolk, der på turen over Atlanterhavet spiste kartofler, fik ikke et skørbug og var sunde og raske. Men europæerne ville ikke spise kartofler. I Europa dyrkede man korn, og den katolske kirke sagde om kartoflen, hvad der er over jorden tilhører himlen, hvad der er under jorden tilhører helvede. Kun irerne spiste kartofler. Kartoflen kom til Irland i 1588 med den forulykkede spanske armada. Irerne tog kartoflen til sig. Den gav 4 gange mere i udbytte end korn. Kongen af Preussen kunne bruge kartoflen i krig som i fred. Når alt var brændt af, lå kartoflen tilbage under jorden og kunne spises og dyrkes. Ludvig den 16. kunne bruge kartoflen. Han oprettede kongelige kartoffelhaver, som borgerne stjal kartoflen fra, hvilket også var meningen. Og hans dronning Marie Antoinette lod fremstille hatte af kartoffelblomster. Siden har Paris været førende modby. Huguenotterne kom til Danmark i 1719 med kartoflen og den brune sovs. Kartoffeltyskerne kom til Viborg-egnen i 1760'erne med kartoflen, men vi danskere ville ikke spise indvandrernes kartofler. Man sagde, at man fik mange børn af at spise kartofler, og dengang havde bønderfamilierne børn nok. I Danmark spiste man grød og flæsk. Men godsejer Niels Hoffmann Bang på Hoffmannsgave på Nordfyn var videnskabsmand. Han vidste, at kartofler var sunde og let at dyrke. Og efter Napoleonskrigene i begyndelsen af 1800-tallet oprettede han Danmarks første landbrugsskole. Her lærte danske bønderfamilier at dyrke kartofler, og vi har siden gjort det. Kartoflen er verdens mest intelligente plante. Den kan tilpasse sig, som vi mennesker kan tilpasse os. Og den reagerer på selv den mindste påvirkning. Derfor er kartoflen som skabt til konkurrence. Det er hjemme i dyrkning af frilandskartofler er Danmarks største folkesport. 1,5 million potentielle parcelhusejere, 100.000 kolonihaveejere og ca. 60.000 heltids- og deltidslandmænd. Vinderne er kartoffelnørder, eller snarere forskere. Og jeg synes, vi skal se, hvordan en rigtig kartoffelnørd eller en kartoffelforsker ser ud. Så hvis jeg får vinderne herop, dem der er blevet nummer 1 herop, så vil man kunne se en rigtig eller nogle rigtige kartoffelnørder. Poul og Jan og hvem er der flere, der har den store ære at være en rigtig kartoffelnørd. Nærmest forskere, Poul, bruger 3 måneder udelukkende på at dyrke kartofler, påvirke det med småting, hvordan får man dem til at bruge osv. osv. Har vi ikke nummer 2 også her i dag? Eller nummer 3? Nej, vi har så i hvert fald sådan 2 nummer 1'er. Det er så den regel, at hvis de vinder, må de ikke være med de næste 3 år. Det vil være nødt til, fordi disse nørder, de er så dygtige, at de slår alle andre, og derfor må de ikke være med hele tiden. Poul, du har vundet hvor mange gange? 2 gange? Ja. Må du være med igen? Det er noget, ja. Det er ikke sjovt. Men jeg satser egentlig på at ikke blive nummer 1 i år. Nå. Det vil jeg nu huske næste år. Ja. Fordi jeg leverede jo de første kartofler, som der lille Hans Christian har fik lov at smage. Og
kunne det nok komme til at være de første kartofler som tvillinger, det ikke ja, det vil ikke. Det vil sige, Poul, at du må svigte dine kartofler en gang imellem. Nej, ja, det vil ikke. Jeg vil måske blive nummer to. Har du nogen fif, som du vil have med? Ja, det har jeg sådan set. Fordi jeg må desværre skille mig af med min varsmænd. Og de var jo ubestanddelen af bygningen. Men så har jeg en god kammerat, der har en gammel dame. Og den gamle hvad? Den gamle lama. Lama? Lama, der kommer fra Sydamerika. Ja, det er rigtigt. Så talte jeg, så blev det sådan lidt hjemligt. Og så kom der lidt hjemligt. Så ud som det sagde, at jeg også havde bygning fra Malmstø Vagner. Ja, ja. Og så fra Malmstø Bare Kilder. Ja. Så det kan være, at en af tilsætningerne i år, det snyder du for? Fordi ja, det, ja. Jeg tror, jeg venter med lama, så næste år. Og så den unge generation, det her vil være rigtig dejligt at se, at vi har en vinder her, som er ja, halvt så gammel som Poul. Så nå på. Ja, knap og mat. Ja, Jan, nu skal vi lige høre, hvordan gik det til, at du blev vinder? Hvornår startede du egentlig på kartoflerne, på vinderkartoflerne? Det var jo januar måned sidste år, da der var allermest sne. Ja. Så blev det lige lagt til spiring. Så gælder det om at være klar, når sneen smelter, og få dem lagt i jorden. Og passes rigtig godt. Og passes rigtig godt? Rigtig godt. I kan høre, at han er ikke en hej for at komme hjem indenfor. Jo, det kan vi godt. Det kan vi godt. Naboens hest leverer lidt møg til dem. Jeg nøjes med det. Det er lidt nemmere. Ja. End alle de forskellige snaks, som Poul han kører i. Og hvad så med at passe plastikken? Jamen, så skal det åbnes og lukkes for kartoflerne der henover. Og hvad så, hvis kan du sådan være væk flere dage? Nej, det kniver jo lidt, fordi det skal helst være, hvis det bliver lige solskin, så bliver det alt for varmt, og hvis det er koldt vejr, så skal det være lukket, og hvis det er frostvejr, så skal man jo passe lidt på og lukke lidt ekstra til. Så det, man skal passe på dem der. Ja, fordi disse forskere her, de ved jo, at hvis kartoflen er under 8 grader, så laver den ikke noget. Hvis den er over 22 grader, det er rigtigt, så laver den heller ikke noget. Så den skal helst være i nærheden af de 20-22 grader, så mange timer i døgnet som muligt, så går den. Er det ikke rigtigt? Ja, jeg har lært lidt. Ja, det bliver spændende igen. Jeg skal sige, at disse nørder er svære at slå, men det er en helt underskov af dyrkere. Jeg hørte for eksempel lige den anden dag, at nede i Bogense, der er det 60 kolonihaveejere, som har sat hinanden op, og som gerne vil se, hvem der kommer først. Men kunne de komme blandt de første fem i Danmarksmesterskabet, så var det jo, så var der fest i kolonihaverne. Så tak skal I have. I løfter lidt af sløret og held og lykke. I år, Poul. Du må ikke være med, men du må godt give gode råd. Helt sikkert. Tak skal du give med et ordentligt. Så var der den store ældrefest. Jeg kan ikke sige så forfærdeligt meget om det, Anker har været lidt inde på det, men det hele startede for 14 år siden, hvor en lille dame kom til os og sagde, kunne det ikke være sådan, at de ældre på plejehjemmet her, fik nye kartofler bare en gang om året. Jo, sagde så hvorfor ikke? Jamen det er sådan, min mand er på plejehjemmet, og han vil så gerne have nye kartofler. Men jeg må smule dem ind til ham i min taske. Og så sidder vi inde på hans værelse og spiser dem, uden nogen ser det. Men hvis nu, at de andre ældre på plejehjemmet, på Elmegårdens plejehjem, også kunne få nye kartofler bare en gang om året, så var jeg bedre ved bekendt at komme med nye kartofler til min mand. Det var starten for 14 år siden. For 13 år siden overtog Danmarks Kartoffelråd sådan en stor ældrefest. Og sidste år, der var der knap 50.000 ældre, som andre var inde på, i år på over 300 plejehjem og plejehjemsinstitutioner, og i 94 kommuner, der fik nye kartofler og snaps. Det er imponerende. En lille idé på 13 år er blevet til en stor folkefest for vores ældre medborgere. De får snaps. Og vi har Christian Løb. Kan du lige fortælle, kom lige herop, hvordan det er med at blive så mange ældre en god dag? Jo, men vi er jo glade for at kunne bidrage til en folkefest. Der er 50.000 ældre, som får en lille afvej i hverdagen, hvor vi tilbyder dem gode kartofler og snaps. Og det er begge to, vi har flaget.
drikke og spise. De stammer begge to fra, kan man sige, historisk tid, startede omkring 1840 stykker, hvor folk begyndte at spise kartofler. Og man begyndte også at lave snaps og hvidt. Og Aalborg var en af dem, som startede det hele der i 1840'erne og har været med at drikke siden da. Og vi er glade for at kunne bidrage til en fest, og vi vil også gerne være med mange år. Ja, tak. Det er ikke... Så skal jeg lige sige, at den danske fagforening bringer så snapsen ud. Og så skal jeg til allersidst lige sige, at vinderkartoflerne, de bliver hvert år sendt til Hendes Majestæt Dronningen. Og vi får et pænt takkebrev hvert år, at de smagte rigtig godt. Og så ved jeg ikke, om I kan huske sidste år, at der blev kartoflen og sovsen gift. Og efter et år, så går det meget godt. Jeg ved ikke, Ulrik, om du lige vil rejse op, det er fruen. Han havde selvfølgelig blivet en smule lige grå hår. Men ellers er det første år været godt, er det ikke rigtigt? Helt forsvindt. Vi havde ingenting på, vi ville have barndommen med i år, men det er ikke løs. Ja, tak for det. Jørgen Steen, måske skulle du lige komme op og fortælle en lille hyggelig historie fra den Lotte. Det er stikord til dig, tror jeg. Ja, så det er rigtigt. Det har selvfølgelig også noget med Valdemars dag at gøre, hvor vi kører rundt til alle plejehjemmene med kartofler, snaps og giver de ældre den glæde. Og jeg må da sige, jeg var med, har været med 2 år nu ude på plejehjemmene. Sidste år var vi ude at besøge Lotte, som I jo alle sammen nok har hørt om og kender. Og det er jo et fantastisk sted, og det var en fantastisk oplevelse. Vi havde Frederiksbergs borgmester med, og vi havde Per Pallesen med. Og at komme derud på plejehjemmet, hvor der er hejst flag, hvor der er flag alle vejene, der er musik og underholdning. De gamle er klædt på, som om de skal til 80 års fødselsdag alle sammen. De har hjælp, og de vil gerne selv. Og så fik de stegte rødspætter, og så fik de nye kartofler og snaps og øl. Og det lød de virkelig. Det var sådan, så vi tre, der nu var gæster, selvfølgelig måtte fortælle lidt om, hvad det her gik ud på. Men samtidig blev vi også den dag dem, der skulle servere øl og snaps for dem. Det skulle de andre ikke gøre den dag. De sagde nej, når deres personale kom med det. Det var opgaven for os, og det satte de pris på. Og det, jeg må sige, jeg havde en rigtig, rigtig god mavefornemmelse, da jeg kørte derfra og sagde, at jeg følte, her har du virkelig gjort noget og se, hvor glad og hvor godt det er, at man kan med så lidt faktisk gøre folk glade bare en enkelt dag om året. Men kartoflen gør unge og gamle glade og gør hverdag til en fest. Også på Frederiksberg, så det var ikke Frederiksberg, der skulle det over på. Hans Gerning, Kold College, vores store uddannelsesinstitution, som uddanner rigtig mange unge mennesker, står hvert år for et kæmpe arrangement på et højt fagligt niveau. Jeg vil ikke fortælle os, hvem det er. Det er en af 2010's store aktiviteter. Tak for det. Som I rede, damer og herrer. Igen i 2010 var der som sagt kartoffelkonkurrence, eller det vi kalder kartoffelprisen, som er en af de både fagligt og økonomisk højeste kokkekonkurrencer, der er i Danmark. Det er jo sådan, at kartoffelprisen er blevet en institution, der er eftertragtet, og at de kokke, som vinder kartoffelprisen, der står det på deres CV. Selv hjælperne har det skrevet på deres CV, de har været hjælpere i år. Så det har en vis valør i de kredse. Og det er fordi, netop som formanden sagde, at det faglige niveau er helt i toppen af, hvad der præsteres i Danmark. Der er et dommerpanel. Det foregår således, at vi indbyder alle restauranterne i Danmark til at deltage i konkurrencen, og vi får bestemt mellem 15 og 20 forslag til menuer, som bliver anonymiseret og bliver sendt til overdommeren, som er Hans Bæk Thomsen. Og han vælger så de 10 af dem, som er de bedste forslag, og det er så de 10, som er med i finalen, som kommer på Kold College søndag, som starter efterårsferien. Og de ved ikke, hvad de skal i gang med. De ved, at de skal til en konkurrence. De ved også, hvad betingelserne er, at der skal være kartofler i både forretten og i hovedretten og i desserten. Og i hovedretten især, der skal det være en betydende del af retten. De får en kog stillet til rådighed med råvarer, som de ikke kender på forhånd. De ved ikke, om der er fugle eller fisk eller hvad der er i. Og så er der via vores gode kartoffelfolk temmelig mange forskellige sorter kartofler, som man så kan boldre sig i.
Så de går det i gang med at have en hel dag til. Og sådan en gang hen på eftermiddagen, så begynder dommerpanelet at smage sig igennem 30 retter. Kunne I forestille jer det? 30 retter. Nemlig 10 forretter, 10 hovedretter, 10 desserter. Nej, jeg skal lige så sige, at de smager kun. Ganske lidt. Dommerpanelet i år bestod foruden af Hans Bæk Thomsen, som har været overdommer altid. Af Søren Ejlersen, som nogle af jer måske kender, fordi det er også ham, der ejer og stifter af årstiden, men han er også samtidig kok. Ronny Emborg, køkkenchef på restaurant AOC. Rasmus Kær, som er køkkenchef på Skovs Hovedhotel. Og så Per Hallenbæk, som vi har lidt fynske aner med, er køkkenchef og direktør på Fastlid Kro. Meget kompetente folk, og de var så igennem de 30 retter, og uden dog at være overmættet af det, men som sagtens skulle smage det. De voterede, og det var ikke så svært, som det nogle år har været, hvor det nummer 1 og nummer 2 måske ligger meget tæt på hinanden, men i år var det en klar vinder, og vinderen blev Johan Bensau Petersen, som var på Svinkløv Badehotel. Når jeg siger var, så er det fordi Svinkløv Badehotel er sådan en sommerting, og derfor så er han jo naturligvis ikke der i øjeblikket. Så han blev Danmarksmester, kartoffelgourmet, og det der er det sjove for os på skolen, det er vores gamle elever, så det synes vi jo er rigtig skægt. Men der er jo selvfølgelig også en plads til både nummer 2 og nummer 3, og andenpladsen det gik til Michael Petersen fra restauranten La Vest, og tredjepladsen gik til Nikolaj Nørgaard fra Kokkeriet. Og det er alle sammen kendte steder, det er i toppen af gastronomien i Danmark, og lurer mig om ikke der bliver en konkurrence i 2011, det gør jeg helt sikkert. Det er et af vores store projekter, som vi er meget stolte af, og vi er den bedste i Danmark. Og Danmark, som vinder internationale priser, det siger jo ikke så lidt. Det er flot. I sådan i rangskalaen i konkurrencer, der foregår en kokke i Danmark, har jeg forstået, der ligger den konkurrence nummer 2. Det er jo flot, præcis. Derfor kunne vi sige kokke. Vi har deltaget der, vi har vundet, så bliver nummer 2. Eller hvad nu kan det. Det er godt. Gunnar Andersen. Danmarks Kartoffelmuseum. Gunnar kommer herop og fortæller lidt om det. Ja, Danmarks Kartoffelmuseum. Det er et fuldtidsjob at være leder til Danmarks Kartoffelmuseum. Ah, så er det lige derfor. Jeg skal helst være rundt dig. Ja. Jeg skal komme i højhed, mine damer og herrer. Jeg er glad for lige at få ordet for at sige lidt om et af Danmarks fineste museer. Det er ikke på grund af størrelsen, at det er fint. Det er fordi, det er ægte. Det er et gammelt bindingsværkshus, hvor man har samlet nogle kartoffelting sammen, og det lærer sig arbejdsredskaber og nogle plancher om, hvordan det går for sig. En hver biologilærer vil være misundelig, hvis han så de plancher. Det er helt ægte dansk, og der er ikke spor plastik derude. Det er placeret i haven ved Hoffmanns Gave, som jo er et skønt område, et rigtig dejligt sted. Og man kan komme der, hvis der er nogen af jer, der har haft lyst til at have et sommerhus eller lege et sommerhus ved Hasmark, så passer det lige til en eftermiddagsbåtur. Der er åbent fra påske og til sommertid slutter, så det er noget, der er til at overstå. Jeg kan meget anbefale, at man sætter lidt ekstra tid af, fordi det ligger faktisk ikke i en have, det ligger i en park, som er ret enestående. Den er sådan, der er ikke så mange parker i Danmark, hvor man har mærket de der store, flotte træer med latinske, ægte botaniske navne, og så noget, som man kan bruge lidt tid i parken. Hvis vejret ikke er helt til det, så kunne man også gå ind i et skitsemuseum, hvor de der Magnabarnsøstre, de har efterladt nogle af deres skitser til nogle tegninger. Så hvis man er i det område, så skylder man sig selv at sætte lidt ekstra tid af, og hvis vejret er til det, så kan man faktisk få et flot view ud over Odense Fjord, hvor det ligger ned til. Så jeg kan meget anbefale, at man bruger det som museum, og jeg kan sige, at museet er en selvstændig enhed med egen bestyrelse. Det er også enestående på en anden led, det der museum. Det er et af de få steder, der er tilbage i Danmark, hvor man går hovedrent. Det gøres påske lørdag af kartoffellarvet i Otterbrug, og det er faktisk alvor. Der bliver gjort hovedrent, og det er så en af de seancer, hvor man samler som museet og ligesom får det åbent for at fjerne lederkopper og andet. Så jeg kan meget anbefale, at vi bruger museet, og det vil bestå til en evig tid.
Så kom derud og skriv det ind i gæstebogen. Det er et klenudie. Tak. Tak til Gunnar for en flot beskrivelse af en god dag på et dejligt museum og et flot park med det fantastiske små udsigt. Og det er et stille besøg her. Og så er der gratis adgang. Man kan dog, hvis man får lyst, lægge en skilling, som man får brug til formålet. Dejligt venlig. Nu skal vi, når roen falder over os, længe os tilbage i stolen. Husk, at alt det, vi gør her, vi gør det med et glimt i øjet. Men det, vi skal høre nu, synes jeg ganske alvorligt og nyde det, det er nemlig vores pianist, Hanne Bramsen. Værsgo, Hanne. Kom ind til dig. Der er det at se mig igen, ja. Ja, og dagens stykke, det er simpelthen... Jeg tænkte jo, at vi skulle ned og lukke butikken i dag. Ja. Så jeg tænkte, det skulle være smukt, men lidt sørgeligt. Så lukker vi den ikke, men jeg spiller det alligevel. Det er anden satsen fra Fantasisonaten af Beethoven. Thank you.
sådan en afsked. Jeg er kun en kartoffel. Jeg har aldrig bedt om mere. Jeg har aldrig ønsket at blive kult eller at blive til her. Ravne er bare så smukke, og jeg nyder hver sekund, selvom jeg overhovedet ikke tjener op i det her forhold. Jeg har nydt hver øjeblik med Danmarks flotte kartoffelrum. Jeg har også passet lidt på, man skal jo ikke blive for kold. For jeg var der før, på stigens højeste trin. Jeg var en gud engang, for det var en trin. Jeg blev stjålet. Jeg blev fragtet i en tønde, som var fæl. Det var ikke særlig rart, men jeg var glad alligevel. For nu kunne jeg give glæde og give mad til hver en sjæl i Europa. Det var fint, selvom jeg ikke var det selv. Vi var to, der blev stjålet fra vores kære fædreland. Der var mig og så ham på tobakken. Det er utroligt, hvad han kan. Han blev fejret af de rige og de fine. For den røg han kunne. Det var jo adskabshusmål. Fint med det. Hvad skulle jeg dog med de fine bord? Det var da fællesbrød og grise, som de brugte højt på. Jeg er lige glad med, om jeg er fin og anerkendt af navn. En kartoffel trives fint, når varmen kan gøre gang. Og det er vel det, vi er for, for at gøre en forskel. Når først vi er bedst, så er det lige. Kirkens folk forbød min gave til gode jævne folk. Altså, det har jeg aldrig forstået. Måske skulle jeg have en tolk. Over jorden, det er himmels! Det var præsternes logik. De sagde, det er under jorden lige luk i helvede gik. Hvad så? Jeg skal fodre djævlen, det er så bare det. De er vel også en slags mennesker, så vidt jeg kan se. Som kartoffel lærer man en vigtig ting lige fra sin dåb. Så længe der er bare én spire, ja, så er der også en dåb. Så jeg lagde mig i jorden, og de andre fulgte trop. Og utallige af de børneflokke, vi har fået op. Vi kan gro og skabe føde alle steder på jorden. Og den dag, hvor alle ser, at den kan godt blive meget stor. Men jeg siger det ikke til nogen. Er det underlig logik? Jeg tror på, at kartofler trives bedst helt i min politik. Jeg har faktisk aldrig bedt om at blive skrællet, når de er spist. I det glæde. Og jeg synes, det er rigtig trist. For så gør man da en forskel. Det er det bedste, man kan gøre. Verdens værste skæbne, det må da være bare lidt tør. Uden at gavne. Uden at betyde noget, om man var. Om man levede eller ej, til det, jeg synes, det var. Jeg er ingen kæmpe stjerne. Jeg er ikke noget unikum. Og de fleste af jer tror måske, at en kartoffel er lidt dum. Jeg skal tro det. Det gør mig ingen forskel, hvad I tror. Jeg vil bare godt have lov at bruge og gavne i min jord. Om jeg bliver en brun kartoffel, eller måske en pomfrit, om jeg bliver mast til mos, det rager mig jo ligevis. Jeg vil bare gøre godt på bundens som på kongens bord. Og jeg elsker at lade min knoldbro i Danmarks jord. Så da der for 12 år siden kom et flot kartoffelbord, tænkte jeg, okay, det er godt nok, jeg vil gerne bruges til noget. Jeg, kartoflen, blev pludselig sat på en pilestal og blev hyldet her i Danmarks allerbedste ledelse. Jeg blev skrevet i avisen. Jeg kom også på TV, selvom jeg nok mente, der var bedre ting, man kunne se. Danmarks kokke konkurrerer om at give fantastisk smag til de knolder, jeg har skabt. Ja, så så man også sådan af. Der var greve og borgmester. Der var kongelige med. Så man ikke så, at kartofler, dem er der nu noget ved. Hold da op! Hvordan skulle jeg, en glædet knold, leve op til alt det der, og så en kongelys på kolden? Jeg tog det, som jeg tager alt. Jeg lod blot min spire dro. Og tænkte, det går over. Det må falde til ro. Og det var det så. Måske. Og måske ikke alligevel. Det må I altså finde ud af. Jeg vil bare være til. Men jeg tænker, er det virkelig mig, det hele handler om? Eller er det mest af selv? Ja, jeg skal ikke sætte dumme.
love mig. Men jeg lover, uanset, så vil jeg altid gro igen. Kast mig ud til gårdens grise, sæt mig på et fint bord. Jeg vil garantere, at kartoflen altid gror. Det er jo penge, der bestemmer, hvis kartoflen sidder slut. Det er klart, man skal være løn for mennesker, der er puts. For kartoflen? Ja, det gider jeg næsten ikke sige. Jeg har penge lige meget, for vi bliver indvægtet. Om kartoflerådet lever, eller om det hele dør, så er jeg for lange spire, cirka lige så godt som før. Kun en enkelt ting med at savne, det er jeg helt sikker på. At kartoflen vil savne, hvis vi har sig ellers må, det er grint. Den der gode humor og det skæve smil, som kartoffelsager bruger, det er simpelthen min stil. Så lad nu være at tage jer selv så tungt og så højtidigt. Nyd de grin, vi har haft sammen, og skil dig hyggeligt. Jeg er kun en kartoffel, og jeg bliver ved at gro. Jeg behøver ikke alt det fest her for at tro. Jeg vil gerne være med, men jeg vil gerne være. Vigtigst er, at vi kartoffler, vi vil ikke være så svære. Vi vil gerne grine sammen, og vi vil gerne grine med. Hvis det hele dør, så er vi faktisk kommet rigtig godt sted. Så hvis kartoflen dør i morgen, håber jeg, det bliver med smil. Jeg håber, I fælder en tår, og husker mig med smil. Det her, det er jo opera, så det tager cirka 16,5 time. God fornøjelse. Nå! Skal vi ikke til kabaret? Nå, Nyhavn. Ja, Nyhavn. Jeg tror, det er den her vej. Ikke det, det er... Hvad er det nu, det her restaurant? Det er restaurant Riddersalen, ikke? Jo, ja, det er sådan noget. Ja. Det ligger, altså han sagde ham, jeg spurgte lige før, han sagde lige ud, og så til højre ved Det Kongelige Teater. Hvordan kommer man til Det Kongelige Teater? Øvelse! Masser af øvelse! Nå, mine damer og herrer. Hjertelig velkommen her til vores årlige sommerkabaret Solskin ombord. Vi er sikre på, at jeres hjerter vil boble af glæde over de sange, I nu skal høre. Og vi er endnu mere sikre på, at de herres hjerter vil boble, når de møder vores vidunderlige stjerne, Katinka von Busendorf. Men først skal vores unge Siegfried Wagner tenor synge Løft din hat og sving din stok. Tænk
svindels kop, slår jeg sagen sikker nok. Hver gang jeg ser min skat, så svinger jeg min stok og løfter min hat. Svinger min stok. Tid lægger land og rig. Kan det blive rig? Hun elsker sådan en tøn og ryg. Og hvis du er klog, hør du ligesom jeg. Her som hjert og kame skulle vise sig. Sig goddag, sig goddag, sig goddag. Og løft din hat og sving din stok. Særdeleshed, de herrer, vi er nu nået til det øjeblik, som vi alle har siddet og ventet på. Katinka kommer og synger sin kendingsmelodi. Giv en stor hånd til Katinka von Rosenborg! Yeah.
Nemlig
vores kabaretsang Solskin ombord. Så jeg håber, I har skyllet galerne og er parate. En sømand, der skulle til søs, så traf han en pige og gav hende en kursus i søport og dragør til vin. Han sagde, hun havde de myndigste øjne. Nogle pige havde haft i en havn. Han sagde, nu tager jeg dig min skat i min vold, og så sejler vi ud på en tørn. Vi gifter os straks, og hvor masser. Straks på sin far, og faren kom farne og sagde, hvad bedriver min datter og sømanden der? Hun er der for pokker, men ikke en piger, der gifter sig uden at få lov, fordi så er en sømand ved at sejle. Solskin og mor. Selv så er vi ikke repræsenteret ved bordet, og er blevet rigere repræsenteret ved bordet. Det er vi meget glade for.
Det er dem, vi arbejder for og med, har sagt, nej, kartoffelhovedet, vi vil gerne sikre, at vi kan fortsætte. Og der er et hold, der har taget den opgave på sig, og Viggo, jeg synes, du skal komme hjem og fortælle dig om, hvad er det nu, I har gang i? Kom her, så vi kan høre dig sige, hvorfor skal vi have lov til, at vi skal fortsætte, så skal vi det. Viggo repræsenterer branchen sammen med andre, som har sagt, at vi vil gerne sikre det her. Det er hvor vi kommer med det. Det var jo ikke forberedt. Nej, nej. Du har bare ikke været bundlagt. Så kom vi højt. Alle sammen. Jamen. Vi fik jo først sådan rigtig for alvor øje på i branchen, at det var helt fantastisk, vi havde det her. Der er nogle nærmest ikke branchefolk, og man kartoffelelsker, og også nogen, som dyrker noget derhjemme, og sådan mere lige så meget til hobby som til forretning. I Aarhus, som fik startet her op, og fik det udbredt, vi fik lavet, de fik lavet Danmarks Kartoffelråd. For det var jo først, da det blev kendt, og hip, at vi fra branchen, fra hele landet, specielt fra Jylland, kom rendende, og synes, det blev med til. Og vi har været her, og vi har solet os i det, og vi har nydt det igennem alle de her år. Og lige pludselig, så skulle det lukke. I havde hørt lidt om det, men vi har nok at se til derhjemme og synes, at det går nok. Men lige pludselig, så var vi lige at være der. Og så er det jo med at komme ud af sengehallen. Så, og det er nok specielt, fordi vi mange af os branchen der fra Jylland, at det har været et problem med sengehallen. Men når vi først kommer ud af døren, så gør vi noget, og det har vi gjort. Vi har arbejdet med og stablet det økonomiske fundament på benene. Med nogle sponsorer til den fine hjemmeside, vi har. Hvor man kan få formidlet sit beløb som firma, som en del af branchen. Kan få lov til at betale lidt for at være med der. Og så prøver vi så også at hjælpe til med nogle ting. Hjælp til med at organisere, så vi både på den ene side får genereret lidt flere penge, men også på den anden side får det gjort lidt nemmere for dem, der har det i dagligdagen. For det her det er næsten for godt til at være rigtigt. Det synes vi. Så vi ved godt, at kartoffel vil leve uanset, men om vi har det her eller ej, men det her, det er nu altså bare her. Så vi går til den og fortsætter og har haft et rigtig godt rådsmøde i dag. Vi skal nok sørge for, at det er det, det skal være. Vi kan lige gå en stor hånd. Jeg er selvfølgelig meget, meget glad for, at vi på den måde fælde til sørge for, at branchen vi kan bruge mere, kartoflen kan blive brugt mere, det er vi for, og vi har det også godt, hyggeligt og rart, og vi har det lille klip i øjet med i alt det, vi går. I alt det hører også, at vi år efter år har udpeget en kartoffelambassadør. Vi har repræsenteret os på Valgstavisen, der vi har stor glæde af, det jeg gerne sige. Vi har haft flotte ambassadører, og det har vi også et godt bud på i år. Det er en værdig repræsentant, Søren Østergaard. Udspiller og superkunstner på mange måder. Et aktivt menneske, som er i gang med rigtig mange ting, har været det igennem alle år. Han skal også være vores ambassadør i år. Med kort varsel måtte han lidt afkunde. Det var han ked af. Det gik også gang med at sætte nye forestillinger. Bellevue. Han er også gang med Nemo til sommer, og til Svendborg til sommer i øvrigt. Og alle hans gøremål gør så, at han netop i dag ikke kunne være her. Det er vi selvfølgelig ked af. Men vi så også gengæld er glade for, det er en søde kone, og han bliver stillet mange, mange år. 24 år. Ja. Vi skal Lundqvist er her i stedet for at repræsentere, og det er vi klar i dag, i stedet for. Men nu sørger det ikke kan være her. Ellers din kone er her, hvis vi Lundqvist kommer herop. Ja. Vi udpeger et ambassadør, ham i dag, naturligvis. Det havde jeg godt nok ikke regnet med. Det havde jeg virkelig. Deres kongelige højhed.
mine damer og herrer. Jeg havde jo troet, det var Søren, der fik prisen og har skrevet lidt ned om hans forhold til kartofler. Men da jeg nu fik at vide det her med hugenotterne og 1600-tallet, og at de bragte kartoflen til Danmark, kom jeg i tanke om, eller jeg har jo altid vidst det, at både Søren og jeg stammer fra hugenotterne. Det fandt vi faktisk ud af, efter det kom han i nogle år. Jeg har en forfar, der kom til Danmark i 1600-tallet. Han var tobaksplantør, hed Dominik Cykli. Så han har nok haft nogle kartofler med også. De er jo lidt det samme, kartofler og tobak. Og Søren hedder Dyna. Hvad hans familie kom med, det er måske helt i så der har det også noget bare kartofler til Danmark. Men altså, Søren er meget, meget ked af at kunne være her i dag. Og jeg skulle hilse jer rigtig mange gange. Men jeg kender jo indgående Sørens kartoffelvaner. Og Søren elsker kartofler. Store og små, og også de der gule med øjne. Og at stegte og kogte og ovenbagte og nyopgravne, næsten hvide. Så med en lille tynd hinde på, lige til at knuppe af. Og så har vi de sukkerbrunede, de friterede eller kartoffelmosen. Og den med rosmarin, med salt, peber, olie, citron, timian, det kunne jeg jo på. Og som kartoffelmad på rugbrød med fedt og mayonnaise og kulløg, eller det der er værre, ristet løg. Ja, det er altså også godt. Og så er der også fløde kartofler, det sagde han lige til mig i telefonen, da jeg snakkede med ham fra toget. Fløde kartofler, det sætter en meget stor pris på. Men jeg vil gerne, meget gerne på min egen vej, sige mange tusind tak for den halve kartoffelpris. Jeg håber virkelig, at jeg får lov til at være med en anden gang, for jeg synes, det er så fantastisk det her. Ganske enkelt. Og Søren er jo en mand, for hvem livet forekommer fuldstændig meningsløst uden kartofler. Så jeg synes, det er en god idé. Også for mit vedkommende. Og hvad kan jeg gøre andet end at sige tusind tak? Og i øvrigt, så kommer han jo til Svendborg de tre første uger af juli, og vi håber alle sammen på, og vi kan få kartoffelmad med alle sammen. Ja, tak. Sponsorerne omkring alt det her, som vi lige har kunne mærke, så var der lige en lille krusning på overfladen, det er på plads igen, og Vibro har sagt, nu kører vi, og sådan skal det være, så vi vil ikke have flere musikstykker inspireret af, at nu lukker vi. Solen skinner på os, kan vi mærke. Vi slutter af med en tro, også lige til gode billeder, hvis det er det, men også for at symbolisere, at vi sætter knoldene i jorden her, så vi kan spire og fortsætte også med vores kønsige ledelse.
bede første række, der er med til at lykke mig op og tage en plante. Fine kartoffel.